jeg starte? Ja. Okay. Vi skal finde ligningen for en linje gennem to kendte punkter. Vores to kendte punkter i den her sammenhæng er x1, y1, og det andet koordinatsæt er x2 og y2. Den lineære funktion hedder jo y er lige med ax plus b, og vi vil gerne vide, hvad a er. Man finder a ved at sige, a er lige med y-værdierne minuset med hinanden delt med x-værdierne. Man kan selvfølgelig finde ud af, hvordan man har fundet den her form ud. Så jeg vil hermed vise beviset for, hvordan man finder ud af det. Og vi ved jo, at de her to koordinatsæt, de går på samme linje. Så man kan sige, y1 er lige med ax1 plus b, og y2 er lige med ax2 plus b. Så går vi så herhen igen og siger, at y1 minus y2 er lige med ax1 plus b minuset med ax2 plus b, som vi også kan se herhenne. Vi vil nu hæve parentesen, der står ax1 plus b minus ax2 minus b, fordi i og med det er en minusparentes, så ændrer b fortegn, og det bliver nu minus. Vores b'er, de udligner så hinanden nu, fordi de går sammen, de går op, og vi kan i stedet for sige, at a skal ganges ind i en parentes, der hedder x1 minus x2. Vi går så videre, så siger vi, at a er lige med y1 minus y2 delt med x1 minus x2. Og det her er så hermed bevist, som vi jo også har skrevet herhen, og man har derfor fundet a i en lineær funktion, som vi ønskede at gøre.